Og velkommen til DOI's tv-køkken. Vi skal lave nogle afsnit, hvor vi laver noget aftensmad. Vi skal bage nogle kager. Vi skal lave nogle desserter. Så velkommen til, og håber I vil følge med på alle afsnittene. Og det er Asbjørn og mig, der skal lave mad. Vi laver mad hjemme hos os. Velkommen. Hej. Hej Asbjørn. Hej. Det er da nogle lækre ting, vi har fundet frem i dag. Det er det. Ja. Vi har gjort ligesom i rigtig tv-køkken, at vi har arbejdet tingene af og gjort klar. Så jeg synes da bare, at du skal fortælle, hvad er det, vi skal lave i dag? Vi skal lave to slags hjemmelavet is. Ja. Og den ene slags, den bliver med marcipan, kokos og nødder. Og den anden slags, den bliver med chokolade og marcipan. Og til at lave hjemmelavet is, der skal man bruge tre bæger pasteuriserede æggeblommer til en halv liter fløde. Men vi laver jo dobbelt portion, så derfor så skal vi bruge... hvor mange skal vi så bruge? 6. Det skal vi nemlig. Og 2,5 liter fløde. Skal vi ikke bare gå i gang? Jo, skal vi da. Ja, det skal vi da. Så vi starter med at komme æggeblommerne op i rørmaskinen. Og vi skal have det hele med. 200 gram sukker kommer vi i. Og de skal piskes helt lysegode. Så fik vi pisket æggeblommerne. Ja. Så skal vi have gang med noget fløde. Det er lækkert. Og sådan noget økologisk fløde, det smager faktisk, det smager meget bedre end det konventionelle, det gør. Mm. Prøv at se, der er simpelthen så meget dejligt tyk fedt. Og lige ryster den lidt inden at... Ja. Så skal det bare piskes stift til flødeskum. Og vi smækker lige et viskestykke over, for så har vi det ud over hele køkkenet. Så. Og så har vi blandet flødeskum og æggeblommer sammen. Og Esbjørn, så skal det op i formene. Det kan du lige gøre. Sådan så du kan komme fyldet i. Ja. Du hælder bare. Ja, jeg gør. Ja, det er det nemmeste. Meget cirka. Jamen, vi skal bare have det fordelt i to. Det må være cirka halvdelen der. Ja, sådan cirka der. Så kommer du over i den anden. Jeg holder skålen eller noget. Går det? Ja. Det kommer lidt mere derovre. Sådan, og så resten i den anden. Yes. Sådan. Nu ruller det lidt der også. Endelig ikke noget til det spil. Nej, det er rigtigt. Sådan, så stiller du bare skål. Ja. Skal jeg så bare lige, eller hvad? Hvad siger du? Skal jeg tage sus op? Jamen, ved du hvad, vi skal jo lige have fyldt i, så det kan jo passe lidt, men så kommer vi chokolade og lidt marcipan. Det ligner sådan en cake, synes jeg. Ja. Og så blander du det bare forsigtigt sammen, ikke også? Yes. Lisse forsigtigt. Og så resten af marcipanen kommer over i den anden skål, eller den anden is. Og der kommer vi også kokosmel. Og de hakkede nødder.
Vil du have lidt nødder i os? Hvad er det for nødder egentlig? Det er mandler og valnødder. Ja, hvorfor ikke? Ja. Sådan. Er der flere? Nej, det er fint. Så må jeg få resten. Ja, så må jeg få resten. Sådan er det at være mor. Ja. Så lever man af rester. Ja. Jeg tror, det er helt fint, det der, Asbjørn. Pas på ikke at banke for meget rundt i det, fordi ja, så tager du for meget luft ud. Sætter du så lige eller? Nej, så fortsætter du bare over i den anden. Måske. Ja. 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 Og så skal den i fryseren til i morgen. Det er super fint, det der, Asbjørn. Ja. Ja. Men så skal det bare ned og stå og hygge sig ned i fryseren. Ja. Så er det det for nu. Så jeg sætter lidt i for, det er i morgen. Så ses vi i morgen så. Så skal vi have smagt på det her is, Asbjørn. Ja. Og nu er det jo blevet helt frossen og dejlig. Så præcis. Jeg synes da bare, at du skal smage. Yes. På vores lækre hjemmelavede is. Med mintchokolade og marcipan og lidt nødder og... Nej, der var ikke nødder i dit. Det var i mit. Ja. Ja. Åh, det blev godt. Det blev godt? Mm. Det blev også godt. Jeg synes da ikke, vi har da ikke lavet noget endnu, som du ikke kan lide. Nej. Nej. Jamen, skal vi så ikke... Sige tak for i dag og sæt os ned og nyde vores is. Skal vi det? Det er godt. Hej hej.